Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Vi spiller Speed Draw, og det er et stykke tid siden. Igen, og det er et stykke tid siden, og der er sikkert kommet en masse opdateringer og nye ting, man skal tegne. Du skal tegne en flamingo. Den har vi aldrig haft. Den er ny. Yeah, vi kan godt lide nye ting. Wow, den er flot, Sofia. Den har du lavet den for 5 stjerner. Nej, for gud, så er det ikke jeg. Er det ikke dig? Så får den 3. Skal tegne en nørd. Nå, han har briller og sådan bumser. Briller og bumser, ja. Og så har han en bog i hånden. Ja, han har en bog i hånden. Nej, Sofia, jeg vandt. Nu er det spændende, at du skal tegne, Sofia. Du skal tegne en flamingo. Nej, det er så dårligt. En flamingo. Den har vi da aldrig haft før. Nej, den har vi aldrig haft. Den er ny. Yeah, vi kan godt lide det. Nå, okay. Jeg tegner en flamingo. Nej, husk, at vi ikke må kigge på hinanden. Ja, det må vi ikke. Du må ikke kigge. Jeg kigger ikke. Det var godt. Og den har jo en meget lang hals, sådan en flamingo der. Tak for rød. Sådan der. Meget lang hals. Min bliver altså ikke lige den bedste. Gør det ikke det? Nej. Nå. Ja, det gør den. Og så skal der jo være noget. Ja. Det tror jeg, der skal. Og jeg siger ikke højt, hvad det er, der skal være, nemlig. Fordi det tror jeg ikke, Sofia lige tænker på. Fordi de er jo et bestemt sted, sådan nogen. Ja, tak. De står jo i vævet. Ja, det er rigtigt. Det gør de jo. Nej, se, nu er det jo bare et spørgsmål, om jeg kan finde den rigtige farve igen her. Det er jo så lige det. Det er jo altid det, der er problemet, Sofia. Hvad? Ja, at finde den rigtige farve igen. Han er ikke sådan spids. Jo, den har en lidt spids numsyn. Jo, og vi har 1 minut tilbage, Sofia. Hvad ja, undskyld. Nå, men det der er vist ikke helt skævt i farven der, var. Det er okay. Min bliver altså virkelig. Gør den det? Det tror jeg altså ikke, den gør. Så skal den jo også lige have et næb. Du kigger ikke, hvad? Nej. Nå, det var godt. Så må du bare se på videoen. Hvordan kunne jeg ramme den præcis? Så skal den jo have lidt en vinge her. Min er virkelig grim. Ja. Ej, det kan jeg da ikke tro. Det må du bare tro. Sådan der. Måske har den en lille ven heromme. Ja, tak. Hvis jeg kan nå det. Kan jeg det? Ja, jeg har masser af tid nu. Ja, masser af tid. Ja, du har ikke så meget tid, som du tror. Ja, du er færdig. Er du det? Nu skal jeg bare lige tage en stor. Sådan der. Ej, en sol. Ej, det kan jeg ikke nå. Jeg kan ikke nå det, Sofia. Jeg får altid så mange gode idéer bare i sidste sekund, ikke? Ja, jeg nåede det. Jeg nåede det, jeg sgu. Sådan. Det bliver ikke bedre end det. Nej, jeg er spændt. Jeg er spændt på at se Sofias. Er det din flamingo, det der? Nej. Den er så utrolig flot, Sofia. Tak. Den får en etter. Den får ikke engang min. Nej, det vidste jeg da godt. Det vidste jeg da godt. Det ligner en fløjte. Hvad ligner det der? Det ligner ikke en flamingo i hvert fald. En stjerne. Næste. Ja. G plus C. Det ligner ikke en flamingo. Wow, den er flot, Sofia. Den har du lavet den for 5 stjerner. Nej, for gud, så er det ikke jeg. Er det ikke dig? Nej. Så får den 3. Den får 2. Undskyld, det er en flot flamingofarve. Det er min. Wow, den er flot. Den for 5 stjerner. Ja, der er solen jo. Ja. Prøv at se, jeg kunne ikke lige lave næbet. Ej, men jeg synes, den er flot. Det ligner en lyserød dinosaur. Ja, det gør jeg. Jeg kan allerede sige, at det er din. Tror jeg. Du sagde, den var flot. Kigge efter en, der er flot. Ja, har du ikke fået noget op på din skærm? Nej. Der er en, der er misforstået. Hvad står der? Jeg ved det ikke. Vinci Seri. Jeg ved det ikke. Der er en masse flotte farver, men Nå. Det der er min. Hvad er det? Det var min, den der. Men vi alle tre var flamingo. Jeg kom da på en god anplads, og jeg vandt over din. Ja, du vandt over min. Ja. Tillykke, Sofia. Tak, det var smart. Tillykke, Sofia. Det er nok også, fordi jeg ikke kunne have givet din point. Ja. Jeg synes, jeg har givet noget med rent femmer. Nå, lad os se herovre. Wow. Der er simpelthen vennerne her. Sofias der, min der, og en vi ikke kender her. De var flotte alle sammen. Det synes jeg. Virkelig flot. Så der tjente... Hvad tjente jeg? Jeg tjente 10 stjerner der. Hvad tjente jeg? Du tjente 11 stjerner. Du vandt med 1 point. Nå, Sofia, næste. Du skal tegne en nørd. Du skal tegne en nørd. Jeg skal tegne en nørd. Nå, han har briller og sådan bumser. Briller og bumser, ja. Og så har han en bog i hånden. Ja. Jeg gælder bare lidt. Har han en bog i hånden? Ja, okay. Han elsker mig, der læser. Oh. Det gør min bøge i hvert fald. Okay, han kan jo også sådan her ud, når det er Roblox, tænker jeg. Kan det ikke være en noob i Roblox? Jo, sådan lidt. Ja, det bliver min i hvert fald. Sådan der bliver min. Og så har han jo en noob, han har altid blåt tøj på. Er det ikke rigtigt? Hvorfor tænder du en noob? Eller? Fordi en noob, det er, det ikke også en slags nørd? Det ved jeg ikke, det er helt min. Nå. Det er min, altså. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal tegne en nørd. Hvad har I af forslag til, hvordan man tegner en nørd? Hvordan ser en nørd ud? Det er lidt svært at sige, ikke? Min nørd ser sådan her ud i hvert fald. Ja. Han kunne jo godt have en flot hat på. Kunne han ikke det? Han nørd gør ikke med flat tøj. Ej, så en grim hat. Ej, det kan han vel godt. Hvordan skal sådan en hat se ud, Sofia? Jeg Nej, jeg ved det heller ikke. Jeg ved det ikke. Den kunne se sådan her ud. Det ligner en banan. Måske skal jeg bare lave det til en banan. Sådan der. Så bliver det en bananhat. Det var sådan helt spontant. Det var ikke noget, jeg havde planlagt.
Jeg ved ikke, om det ligner en nørd. Det var det eneste, jeg lige kunne finde på at lave. Nej, det ligner jo ikke en banan, det der, for søren da. Sofia. Sådan der. Nej, helt ærligt. Det er virkelig den grimmeste tegning, jeg har lavet længe. Jeg håber, din er flot, Sofia. Jeg kommer ikke til at vinde med den her, det er helt sikkert. Den er gået helt galt. Og ja, det er min mave, du hører. Ja. Ej, jeg har ikke engang noget. Ej, mand. Jeg har seriøst ikke noget at lave noget. Har du? Nej, jeg... Jeg nok kunne lave ansigtet. Det er min. Er det din? Den er bumser. Ja. Jeg synes, det tegner... Jeg nåede ikke at lave det. Det tegner godt. Den får 2 stjerner. Jeg nåede ikke at lave det. Den kunne være blevet flot. Ja, men det var mave. Stresset. Ja, jamen det gør jeg også. Hvad er det for en nørd? Det er da en mærkelig nørd. Den får 1 stjerne. Same. Så måske har vi en chance alligevel. Det er i hvert fald din tvær. Ej, det er da, den er meget fint. Den er meget fin. Jeg synes, den skal få en etter. Den får en 3'er. Kan det være, den vinder så? Ja, det kan sagtens være, men den vinder. Men jeg synes godt, du kunne tage en fortegnet opad i stedet for sådan. Det er ikke mig, der tegnede den. Nej, no. Det er dig, far. Ja, det er mig. Kæft det. Ja. Hvad er det? Er det en banan? Ja, det skulle være en banan, men jeg ved ikke. Det ligner ikke en banan. Altså, jeg kan desværre ikke give din point. Nej, men det kan du aldrig. Det er rigtig tarvligt. Den er meget fin, synes jeg. Den får 3. Det synes jeg, det er da meget pænt. Du kan godt have været nogle farver på, bortset fra det. Jeg tror, det er lige, men jeg har ikke. Det tror jeg faktisk ikke engang. Ej, jeg fik en anden plads, Sofia. Jeg siger, du skulle give hende der. Ja, jeg fik en anden plads. 11 point. Wow, tillykke til mig. Tillykke til mig. Hvad var det, du sagde? Nå, Sofia, skal vi lige se den flot tegning herovre? Prøv at se den flot tegning. Nå. Næste tegning. Hvad skal vi nu tegne? Forhåbentlig er det også noget nyt. Noget har vi ikke at tegne før. En banan. Skal vi tegne fisk? Det har vi. Det har vi tegnet. Vi har tegnet mange fisk. Åh. Oh. Så tegner vi da bare en pæner. Åh, oh, jeg har en god idé. Ja, man kan også tegne en laks. Vil du være, at jeg tegner laks? Tegner du en laks? Ja. Men du må ikke stjæle den. Nej, det gør jeg heller ikke. Det kunne jeg ikke finde på. Hvis du aldrig. Kunne. Nej. Fordi du ikke gerne vil lave noget andet. Ja, vil jeg lave noget andet? Du må ikke se, hvad der er. Nej, det vil jeg da aldrig finde på, hva'? Det var godt. Og nede i bunden her skal vi have sådan noget her. Ah, måske lidt lysere. Sådan der. Og så kan der gro sådan noget nede i bunden her. Og så skal vi lave en fisk. Fiskefilet. Ser jeg bare. En fiskefilet. Ja, vi laver en fiskefilet. Den kunne se sådan her ud. Jeg vil da sige, at min bliver okay, vil jeg sige. Gør den? Hvordan er det nu, den ser ud sådan en? Ah, den er ikke så pæn. Er den ikke det? Nej, altså. Altså fisken undskyld mig, hvad ligner det her? Fisken er okay. Ja, det gik ikke helt ligesom jeg havde håbet. Ja, den følelse kender jeg godt. Ja, den følelse kender du godt, ja. Alt for godt. Ja, sådan der. Kender du da ikke også det der, hvor man synes bare, det er blevet bedre? Ej, sådan. Jo, nogle gange gør jeg. Det er ikke så tit, jeg gør det. Det er ikke så tit, jeg føler det sådan. Åh, nej. Same. Ja, ja. Og måske skal den også lige have sådan nogle... Ja, ja. Ej, det går ikke helt så dårligt, som det kunne have gået, Sofia. Og... Ja. Der er 13 sekunder. 13 sekunder tilbage, Sofia. Stop med at stresse mig. Ja, undskyld. Ej, kan du høre tiden? Så, jeg kan ikke nå. Min er rimelig grim. Ej, det kan jeg ikke tro. Er det din? Nej, jeg sagde, jeg blev en fisk. Nej. Laks. Nå, en laks, ja. Ja, det er da en fisk. Det er min. Er det din? Hold op, den er lige klar til panden, hva'? Ja. Ja, det ligner et stykke laks. Så, Jeg vil sige, det ligner okay. Ja, det gør det. Okay. Jeg bliver lidt stresset. Kan I se dig derude? Jeg kan godt se det. Er det din? Hold da op, der er mange små fisk her, hva'? Jeg synes, det er ikke så flot. Ej, du har ret etter. Fiskene, altså han kan godt have tegnet en lidt runde, i stedet for firkantet. Ja, ja. Åh, den er pæn, den der. Wow. Den får en god træer. Gør den det? Jeg synes bare, der er kun én farve. Ja, det er den ene farve. Jeg giver en etter. Der er kun én farve. Du burde bare have givet den 2. Ja, det er da også rigtigt. Den får en etter. Ja. Så jeg kan give den på en. Jo, okay. Det er flotte farver, det må man lige sige. Og så er der fyrværkeri under vandet her. Nej, far, det er tang. Det er tang. Fyrværkeri. Ja. Det der, det er sådan en guldfisk. Ja, det er en guldfisk. Den får en 2. Giv den 5. Hvorfor? Nå, ej, det er jeg kan jo ikke. Ej, den er flot, den der, Sofia. Ja, det er så flot. Så flot, den er helt... Jeg tror, vi skal give den en 5'er. Ja, den har gemt sig. Find Nemo. Hvis det er mig, der vinder, ikke? Så er den værd. Nej, Sofia, jeg vandt. Ej, 21 point fik jeg. Se, Sofia. Nej. Nice. Se. Ja, halen gik lidt galt. Jamen, det er nogle gange, så har de sådan en sløret hale her. Det var det, jeg prøvede at ligesom at tegne. Tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere på kanalen, så vi snart kan spille med alle sammen. Når vi runder 13.000 abonnenter, så spiller vi mere. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.